Hallo og velkommen til ny sæson. Johnsy, som simpelthen var faldet om før, han er op igen. Oh, come on. Last thing we need is another snapshot of me inside the loop. Ah, ham, han kunne så fedt at have et skin, som skin ham der. Understood, ma'am. I'm on it. Kom så, Johnsy, you can do it. The Seven? Åh, det er ligesom ham der, The Scientist, og hvad hed den anden? The Visitor, og så en eller anden mere. Right. I just need to stabilize the zero point and reseal the bridge, but not let anyone escape. Easy, right? Okay. Locate the best hunters across all the eyes. Det er mig. Jeg er en rigtig god hunter. This better work. Nej, Johnsy. Nej. Han offrer simpelthen sig selv. Han er også lidt af en helt, så det undrer mig ikke nogen jo. Det går bare, han ikke op. Så. Jo, nej, what? Hvad er det på mappet? Det er Cold Castle eller et eller andet. Oh. Zero point. No one is escaping the loop. Not okay. On my watch. I've been gathering the greatest hunters across all realities, and I started with the best. Cost a lot of credits to convince Mando, but this det er et eller andet Star Wars noget, tror jeg. Ja, det må det være. Jeg har ikke set det, men pure chaos, and no one will sew it better than them. Menace, reality's greatest gladiator. The guy's never been defeated. Mancake, a flapjack forged on a griddle of rage. And Mae, you know, just a shape-shifting barbarian warrior. Okay, hun er meget fed. Åh, tomato. What? Scores to settle and bounties to collect, all while we get ready for wait, the what? Next phase. And we're just getting started. New jetpacks. So, what are you waiting for? The hunt. Så kan jeg bare se en masse dulige svum. Okay. Fair nok. Nå ja, det havde jeg godt læst her. Ja, det må jeg nok hellere gøre. Jeg prøver lige, det joiner vi lige det her. Sådan der. Vi, okay, ny styles. Det kan jeg godt lide. Crackskull. Og så den her, som jeg også fået en okay, den er faktisk ret creepy. Ja, okay, fedt nok. Og så en ny style til Alfen her. Okay, fair nok. Thank you very much. Thanks for your purchase. Og så kan jeg få Disney Plus også. Ej, det blev min søster rigtig glad for, tror jeg. Det. Yes. Nå, welcome to the Fortnite crew. Og så får man et skin. For at være med i det. Galaxia. Ja, det er sådan lidt Galaxy wannabe ting. Ish. Knap så voldsom i den der tekst der, ja. Og Fractured World, yes. Og en pickaxe. Okay. Og 1000 V-box, det kan man altid bruge. Det er lækkert. Jamen, tak. Okay. Og så får man ballpass også ordentligt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Wait, så man starter med ham her. Jeg tror det var sådan noget secret skin. Nå. Okay. Jamen, tak for Mandalorian. Siger jeg det rigtigt? Det ved jeg ikke. Og Bisk. Carquist. Altså som du har set Star Wars, så kommer jeg til at have mig fuldstændig. Nå. Og så kan man købe de der ekstra levels. Det kan man købe en gang, hvis man får lyst til det. Nå, okay. Og så igen noget spændende. Okay, vi tager lidt af gangen her. Vi starter simpelthen her med ballpartiet. Der er noget musik. Det er nok noget fra det der event, kunne jeg forestille mig. Som ikke er den der AC/DC part, som faktisk er meget, meget fed, men copyright. Yes, V-box, ikon, noget spray, det vil jeg lige gerne med. Et backblink, baggrund hedder det. Jeg lige stod op her lidt. Yes, yes, Baby Yoda. Den kender jeg godt. Åh, den er faktisk cute. Nå, okay, så er der noget, Grande Glider her. Storm, nej, man står jo om, men, nej, okay, det kunne faktisk fedt nok, hvis man står om på den. Nå, så er der noget, rap. Ja. Baggrund. Og det ligner meget den
Det er så med til det der robotskin der. Hvad er det her? Hyperlight. Det er meget pænt. Og der er skin Reese. Som enlightened. Yes. View reward. Complete the best guy quest to upgrade. Nå, det er noget armor. Et af okay, yes, jeg skal lige ind det hele her. Booming. Okay, det kan jeg faktisk meget godt lide. Nå, skal vi godt. Yes, Nejari. Yes, det. Warhammer. Og det er sådan, er det igen, når den er, det er ikke det, der lavede det der, hvor man selv kan vælge mellem duelist eller hvad. Det kunne jeg faktisk meget godt lide. Her der klæder ikke, men den der er duelist, simpelthen gerne have der også, man kunne vælge. Nå, yes, der. B-box og en glider. Og banerikon, ja. Og så er det... Og det er en style til hende der, hvor hun er blå. Okay. Så er der noget. Pandekære. Okay. Og en pickaxe. Eller er det ikke en pickaxe der? Jo, what the fuck. Kan man sådan en swing tool? What the fuck? Okay. Det er live. Okay, så quick. Man får... Nej, man får en eller anden quest til dem her med også. Det ved jeg ikke lige hvad det er. Nå. Så er det simpelthen pandekage cowboy. Ja, okay, fair nok. Det... Ja, yeah, det er ikke lige det, jeg er gættet på, så nu skulle det blive et skin. Jo, han blev til en hel cowboy der. Okay, sygt godt. Syrup Slinger. Og det er en built-in emote. Super. Og en kæmpe taske med pandekage. Ja. Og noget baggrund. Alfru... Yes, skide godt. Så er det style til ham. Hvor han simpelthen får hatten på, og overskæg havde han det før, det tror jeg ikke, han havde før. Okay. Ja. Okay, så er der noget Beast Fang. Ja. Den bliver vi lidt ligere med, så den er faktisk meget pæn, den der. Jeg kan godt lide, når det er meget farvet, men... Wild Heart. Ja, det er heller ikke dumt. Så er der noget skin her. Som, altså det ser pænt nok ud. Det ser lidt stor ud, end sådan en af P-skinsene, synes jeg. Men det måske bare mig. Sådan et skjold til. Ja. Og så får hun ved. Fancy. Så jeg går ud fra, at det er noget, der kun virker til hende. Måske ikke. Jeg ved det ikke. Det går jeg gætter lidt på. Nå, så er der... Og det er og hun har flere pickaxes, simpelthen. Hun er reactive her. Medusa style. Okay, der er jo mange ting til hende her lige pludselig. Hvad er forskellen på den og den her? Nå, hun har mere armer på. Ja, okay, super. Og endnu... Okay, hun har vold mange... pickaxes, jo. Reactive Maeve. Hun bliver sådan... Hej. Okay, det er meget forvirrende skin. Jeg kan godt lide det, men det er meget forvirrende. Nå, okay. Det var kort tiden her. Hvad har vi her? Der har vi noget backbling. Trykker jeg for meget? Nå, jeg kan lige trykke for langt. Ah, okay, skide godt. Det går ikke på min side. Så har vi noget glider. Det var lidt ligegyldigt. Pickaxe. Ham her. Kondor. Ja. Han har ikke noget hoved, faktisk. Altså, det er sådan umiddelbart. Nu er jeg gør det, når vi er ikke færdige nu. Men det er ikke lidt... ballpass. Jeg var lige forhold til sidst. Nu er jeg godt. Det var ikke så kreativt, fordi alle tingene, de var ligesom lavet i forvejen. Men det var da umiddelbart nogle lidt federe skins. Okay, det gør han faktisk lidt federe. Det er en built-in emote. Så har vi noget glider her. Det er ikke noget, man kan ride på. Den har sådan noget, den der cartoon-style der. Ligesom... Oh, god. Kawaii! oh my god. Okay, ja, fedt. Ja, super. Og så noget rap og noget pickaxe. Det er faktisk meget fedt. Nå. Backbling også. Til hende.
Har han samme style der, så den build in emote. Okay, det havde jeg ikke regnet med. Det... What? Ej, det havde jeg godt ikke regnet med. Okay, okay. We keep going. Grænte backbling lignede det. Men det ligner sådan noget, hvor at... Måske kan tage pickaxe ud af, eller hvad? Noget gladiator her. Får man nogle... Nå, er det til 100 skede der? Så får man bare en masse sådan sejls til ham, eller hvad? Tulis. Det godt ligne det lidt. Eller det var det, ikke også? Jo. Så her er man ved med at unlock ting til ham. Okay, det er fedt rap. Får han sgu hjelmen på der? Og toppen, eller hvad? Nå, det er det, han gør i... hvor han... gang med sandet der. Okay, det er lidt på det, fordi den er ikke så høj, mand. Nå, okay, det er ikke engang til 100 skinner. Baby Yoda får man. Ham kender jeg. Okay, han er bare... Han er bare grænne. Hvad er det her så? Og får man tøj på ham. Der synes jeg... Ej, det er ikke lige mit yndlingsballpas, udenbart. Hvad er det her? Mystery. Banner, emoticon, spray, outfit, rap, backbling, billenim. Det er noget secret skin, som man ikke ved endnu, faktisk. Det kan jeg godt lide til gengæld, at man ikke ved det endnu, fordi det var, altså, det vidste man lang tid før. Ved det gamle. Ny loading, eller baggrund her, med sådan en gladiator ting. Det er faktisk også meget fedt. New quests. Hvad er det her for noget? Complete bounties. Og der er meget nyt på mappet jo. Hold i det, der stadig ikke, så han bliver ikke, det bliver ikke, hvad han bliver glad for. Nå. Hvad er der ellers, der noget der, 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 der. Okay, der er meget. Det synes jeg er lidt spændende. Jeg kan godt lide, at de er salt er faktisk. Det ligner dog lidt, at salt stadig er der. Sådan layout-mæssigt. Det var ikke det, jeg søgte på. Det var ikke her, eller hvad? Det er her, måske. Næh. Det finder vi ud af. Det skal vi ind og spille senere, heldigvis. Pladsen er tilbage. Ikke med Dooms. Og Stark også væk. Ja, okay. Okay, noget shotgun elimination. Og noget... Discover name locations. Ja. Visit. Og så får man noget tøj til ham her ved at visit the... Det ved jeg ikke, hvad det er. Det finder vi nok ud af. Ja, og så er der bare en... Scanners. Okay. Og så er der noget XP... Hvad er ikke det her? Hvad fanden er forskellen? Nå, okay, det er fordi... Okay, det er alle sammen. Okay. Map, kan man simpelthen se her. Collections. Og man kan fiske og... Det står jeg ikke. Men fisk, det kan man altid gå ind og gøre i playground, tror jeg. Det kunne man sidst. Nå, jamen vi skal i hvert fald lige have skiftet skin. Så det er i hvert om vi skal bruge hende her, vi fik. Hvad er hun, han styler os? Jeg ved lige den der. Eller skal man bruge... Ham der. Jeg tror altså, at jeg kommer til at rocke hende her i dag. Fordi det andet, det er ikke sådan... Vanvittigt fedt er det? I don't know. Jeg er lidt... jeg havde håbet på, at det lidt flere badpass, det må jeg indrømme. Men det kan jo være, at ændringen på mappet, og der er nok også kommet unvolded nogle ting, og volded nogle ting. Det har jeg ikke læst om. Jeg tænker lige på Twitter lidt. Når jeg er færdig med det her, jeg vil ikke lige spoile sig noget. Så må jeg lige vente til, at de andre, de er klar. Er der nyt i shoppen? Nej. Supporter creator code, der står der none, der skal stå kønne. Ja, det må du gerne, hashtag reklame. Hvis I skal købe ballpass, eller skal købe det der subscription noget, det tæller vist også. Hvor jeg så får 5%. Ja, her. Det går jeg ud fra. Så med min lille reaktion her på ballpasset. Virker jeg sådan vanvittig hype på ballpasset? Nej, det gør jeg ikke. Jeg synes, det er udenbart. Man kan jo ændre mening, men det virker lidt meh. Det gør det altså. Der synes jeg både... jeg synes faktisk, alle sæsoner har været bedre, det her indtil videre i det her chapter, har det ikke?
Jeg ved ikke. Det kan være, at det ændrer mig. Jeg kan være lige pludselig være rigtig glad for at skinne. Man ved aldrig. Men det er også lige meget. Bare der sker noget fedt på mappet. Det er faktisk det, jeg håber mest på. Og nogle nye sjove guns og sådan noget ting. Så ja, det er det for den her video. Så kommer der en video ud i morgen med gameplay. Venter lige på, at de andre de kommer op og fri fra skole og sådan ting. Det må vi se frem til. Men tak for, at I tager med på den video. Hvis du kunne lide den, like og subscribe, hvis du har stor pris på. Og så må vi bare have en rigtig god dag. Og god sæson også, selvfølgelig. Yes. Hej.